Hvordan så var du død? Jeg kunne bare høre noget, og jeg kunne ikke se dit ikon, så jeg kunne høre noget lige til højre for mig inde bag væggen, så jeg tænkte, der var en. Jeg kan godt lide munden, der var sådan, jeg skal nok få dig! Nå, pis! Headshot! Headshot! Okay, det var smukt. Oh god, hvorfor spawner jeg på folk? Det går bare galt. Ej, hvad fanden er det der pis der, mand? Oh my. Det værste var, at det var en ven. Ha ha!